Hej! Vi spiller slender igen. Jeg siger Mussen. Jeg siger Tastatur. Vi håber på, at vi får det eller? Ja, vi klarer det ikke så godt sidste gang, vi blev rimelig raided ind i et hus. Ja, han var fucking mand. Shit, man der går ikke ind igen. Nej, vi holder sådan her. Det er sådan et område, vi hænger sådan en skæld op. Ikke ind i huset, men der kommer. Men okay, planter. Ja. Hvis den lige gad at lukke nu. Så kunne den godt lige at gøre sådan der. Så. For satan, hvor. Oh yeah. Nu er det godt. Nu går. Nu går jeg med det der. Hvad for en vej har du, vi skal? Se, det er en skyld. Det bliver det godt lige snart. Hvordan er det det der rør, det er han? Det er enten en martyrtræ. Nej, det er der. Okay, vi gør en taktik. Hver gang vi har picket en nut op, så løber vi lidt. Men husk, slenderen svin ikke ser os. I skal ikke være bange for slender, prøvede jeg at fortælle i sidste video. Fordi han, det eneste han kan, det er faktisk at... Stå og flimre den. Stå og flimre. Den her vej. Ja, den vej der. Uha, noget ned. Nå! Yeah. Den er vej. Den er vej. Ja. Nej, ikke så meget den vej. Vi kan se et hegn lige om lidt. Der! Der kommer et hegn. Der kan det ikke. Nej, heller ikke vej. Ja, den vej der. Der kommer nogle stones her lige nu, tror jeg. Kig lige den anden vej. Nej, ikke så meget! Sten og len! Sten og len! Hvad var det? Man kunne lige kigge med mig! For helvede! Jeg bruger ikke noget skyde! Altså går du på sten! Det er simpelthen mor altid! Hold dig på sten, mand! What? What? Jeg så ham engang! Nej! Fucking slatter! Hvor er han? Der! Slender den bastard! Må ikke have et flimre os herhen? Lige om det siger du på skærmen! Han står bare sådan 100 meter væk fra os! Jeg måtte bare slet ikke kunne lade sig gå op på nogen som helst måde. Man ser meget tidligt, synes jeg. Ja. Hvad er det der? Er det det lortehus? Det går vi ikke ind i. Ja, det er det. Vi kommer til olietønderne om bagved den. Det er sådan her, der kommer og giver hende chok. Nå, vi skal ikke derhen. Hvor er olietønderne hen? Prøv lige at kigge til højre eller sådan noget. Det er om bagved. Der. Okay, skal du lige tage og kigge der? Nej, kom nu! Der var jeg! Nej! Der var jeg! Tæt væk! Der! Få nu! Kom, du pille gris ind. Okay.
været vinter. Så jeg vil finde rigtig dammer. Den ligger over i halsen. Jamen, jeg begynder at grine. Kig lige der. To trompetes. Hvad er det? Jeg kan se. Der. Hvor kan du se det? Hvad er det? Er det på fire nu? To. Væk. Hvordan fanden kan jeg sende dem af? Jeg har ikke kunne se det før. Og se de der trompeter. Åh, fucking bitch. Hun er bare den værste. Der er en syg psykopat. Hun har løbt 15 meter. Ej. Det er virkelig dårligt. Kig den. Hallo? Nops. Lad os gå hjem. Jeg kan ikke se noget. Så løb dig for helvede, Kelly. Nej, det er faktisk noget, vi har kigget med. Så begynder vi at løbe. Så er det personligt bedst, det her, eller hvad? Ja, jeg har været på 6. Er det kommet vi op nu? Er det her vist vores PB, eller hvad? Vi venter. Det er vores sikker. Han er højere end dig. Kan du så have pigt det? Han er højere afstand. Lad være med at vende mig. Skal vi sige, at jeg skulle vende mig? Nej, lad være med at fucking vende mig. Hvad er vi? Det er faktisk på vej, eller hvad? Nej. Det gør vi ikke. Hvad er på den side, hva'? Det er på den side, hva'?